har YouTube. Jeg spiller Geomatrix. Som I kan se, og der står My Levels. Det er den der, vi skal ind i, altså ding, ding, og så går vi i gang. Og mit navn, det er okay, nu vil I nok synes, jeg er lidt nu, men jeg tager den her fra. Giv min video en like, hvis I synes, jeg er god til det her. Helst ikke dislike, not hate. Og subscribe. Og hvis I jeg har egentlig meget gerne med subscribe. Mipsen 45, The Mark 75 mener. Det er så 45. Ja, det er min ven Markus. Netven. Han kan måske komme over til mig en dag. Og på trampolin, så kan vi lave nogle tricks og snakke lidt sådan. Det tænker jeg sådan kunne være meget hyggeligt. Så det er bare hvad I synes, og så siger jeg hej hej.